Vi skal se på, hvordan man differentierer en sum. Så lad os se. Vi har to funktioner. Og lad os bare kalde de to funktioner for f og g. Og når man så har to funktioner, så kan man lægge dem sammen. Og så får man en sumfunktion. Og den plejer vi at kalde f plus g. Det vi nu skal se på, det er, hvornår den her sumfunktion her, den er differentiabel. Så lad os bare antage, at de funktioner, vi starter med f og g, de er differentiable. Så vi antager, at f og g er differentiable i et punkt x0. Så i første omgang så antager vi altså bare, at grafen for f og grafen for g har en tangent i det her ene punkt x0. Og så ser vi senere på, hvad der sker, hvis grafen for f og g har tangent alle steder. Hvad betyder den her antagelse? Jamen, at funktionen f er differentiabel i et punkt x0. Det betyder, at vores differenskvotient, og den ser sådan her ud. Så det her, det er altså det her punkt x0, vi ved, at f er differentiabel i. Der kan vi se på en funktionstilvækst. Og hvis vi lige dividerer med h her, så får vi faktisk en differenskvotient. Det er også det, vi nogle gange kalder for sekanthældningen. Og den ved vi, at den går mod noget. Vi ved, at den har en grænseværdi, fordi f er differentiabel. Så definitionen af f er differentiabel, det siger, at det her det har en grænseværdi. Og den grænseværdi, den plejer vi at kalde for f mærke af x0. Og det er alt sammen, når h går mod 0. Så det er definitionen af f er differentiabel i x0. Men vi har jo også antaget, at g er differentiabel i x0. Så vi ved også, at g er x0 plus h minus f af x0 divideret med h går mod g mærke af x0. For h går der mod 0. Så det her det er altså vores antagelser, og det er så dem, vi skal bruge til at undersøge vores sumfunktion. Så bare for at det gør beviset lidt nemmere at overskue, så definerer vi lige vores sumfunktion. Lad os kalde vores sumfunktion for s for sumfunktion. Så vi skal altså undersøge, om den her sumfunktion f plus g, den er differentiabel i x0. Og når vi så skal undersøge, om den her funktion, vores sumfunktion, som hedder s, om den er differentiabel, så skal vi have skrevet vores differenskvotient op. Så som den står her, så er det sådan set trin 1 i tretrinsreglen. Og når vi så dividerer med h, så har vi så trin 2 i tretrinsreglen. Og i trin 3 skal vi så se, hvad der sker, når h går mod 0. Men inden vi kan se, hvad der sker, om det her det har en grænseværdi for h går mod, skal vi lige regne ud, hvad det her, den her tæller er. Så s, det er sumfunktionen. Så s, den fungerer ved, at man skal bruge f, og man skal bruge g og lægge resultatet sammen. Så sumfunktionen på x0 plus h, det er simpelthen det, man får, når man finder ud af, hvad f af x0 plus h er, og lægger g af x0 plus h til. Så står der et minus der. Og så skal vi bruge sumfunktionen på x0, det vil sige, at vi skal først bruge f på x0, så skal vi bruge g på x0, og så skal vi lægge sammen. Så det hedder f af x0 plus g af x0, sådan der. Og det her skal alt sammen divideres med h, sådan der. Så kan vi se her, at vi har en minusparentes her. Så hvis vi nu skal hæve den her minusparentes, så kan vi, hvis vi nu hæver minusparentesen og samler f'erne og g'erne sammen, så kan vi se, at vi har den der. Det er f af x0 plus h. Så det var det her led, vi kan lige sætte noget streg der. Så tager vi det led der. Der er minus foran. Det er minus af f af x0. Så har vi det her led her. Så det er plus g af x0 plus h. Og så har vi g af x0 her, og der er minus på, fordi det er en minusparentes. Det er g af x0. Sådan der. Og så har vi en kæmpe stor brøkstreg. Og det skal alt sammen divideres med h. Så har vi sådan set to led her. Vi har et led her, og vi har et
led her. Nu er ideen her, at vi gerne vil bruge den regneregel, der ser sådan her ud. Og det vil sige, at vi gerne vil se på det med f for sig og det med g for sig. Så vi skriver op her, f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h plus, og så har vi det ledet med g. Det er g af x0 plus h minus g af x0 divideret med h. Sådan der. Og hvorfor var det, vi gerne ville dele det her op på den her facon? Jo, fordi den her, det er jo differenskoefficienten for f. Og vi vidste jo, at f var differentiabel i x0, så derfor er differenskoefficienten for f, den har en grænseværdi, når h går mod 0. Så nu ved vi her, at den der, den går mod f-mærke af x0, når h går mod 0. Den her, det er differenskoefficienten for g med udgangspunkt i x0. Og vi vidste jo også på forhånd, at g var differentiabel i x0. Så derfor har vi, at vores differenskoefficient går mod g-mærke af x0. Så den her går mod g-mærke af x0. Sådan der. Og nu har vi sådan set en sum. Vi har en sum af et led her og et led her. Og vi har en regel, som siger, at hvis grænseværdien for det første led findes, og hvis grænseværdien for andet led findes, så har summen en grænseværdi, og den fås ved at lægge grænseværdierne sammen. Så hvad har vi nu til at stå alt i alt her? Nu har vi til at stå her, at differenskoefficienten for vores sumfunktion, den går mod f mærke af x0 plus g mærke af x0, når h går mod 0. Og det er simpelthen definitionen på, at vores sumfunktion, den er differentiabel. Det her, den er differentiabel i samme øjeblik, som vi har, der findes en grænseværdi. Og vi ved ovenikøbet også, hvad differentialkoefficienten bliver, for den står jo her, hvad grænseværdien er. Godt. Det betyder, at vi faktisk er klar til at skrive sætningen op. Så lad os lige skaffe os lidt ekstra plads heroppe. Sådan der. Så vi kan lige skrive sætning. Sådan der. Så vi skal have skrevet vores antagelse op, så vi antog, at hvis f og g er differentiable i x0, så er sumfunktionen det er jo f plus g, også differentiabel i x0 med differentialkoefficient. Og hvis vi tænker på det grafisk, så er differentialkoefficienten jo tangenthældning. Differentialkoefficienten, og den regnede vi ud til, at det var f mærke x0 plus g mærke af x0. Og vi plejer også normalt at skrive det sådan, at hvis vi har f plus g, så var den differentiabel lige præcis i x0. Og vi har reglen herover, at resultatet det var f mærke plus g mærke af x0. Sådan der. Så det vi har fundet ud af nu, det er altså, hvad der sker, at når f og g er differentiabel i et enkelt punkt. Når man så har bevist det, så er det ikke nogen kunst at få det oversat til, hvad der sker, når vi ser på to funktioner f og g, der er differentiable i et helt interval. Så vi siger nu her, at hvis f og g er differentiable i et interval i, og det betyder altså, at uanset hvad for et tal x0 vi tager i det her interval, så er f og g er differentiable i det x0. Så er sumfunktionen f plus g også differentiabel i alle punkter i intervallet i, og det skriver vi sådan, at sumfunktionen f plus g er differentiabel i i.
Og så skal vi finde ud af, hvad den afledede funktion er med afledet funktion. F plus g, det er vores summfunktion. Dens afledede funktion, den hedder f plus g mærke. Og den får man ved at differentiere f og differentiere g og lægge dem sammen. Og hvis man skal bevise den her, det er jo en linje mellem funktioner, så skal man bevise det for alle x0, der ligger i intervallet i. Men uanset hvad for et x0, vi prøver at se, om de her sider er ens på, så ser vi heroppe, at vi har bevist det punktvist. Så dermed har vi fået bevist sætning om ledvis differentiation. Så hvis man har en funktion, som består af to led, så kan man differentiere ledene enkeltvis.